Ja, du havde sådan en mindre rar episode. Ja, jeg er ekstremt glad for slanger. Der kom så et tidspunkt, hvor jeg ikke havde noget foder. Og der blev det desværre sådan, at ham herovre, han har lige fået et par unger, som de var begyndt at blive lidt store. Og den ene, den måtte så ofres til vores kongeboer, som var temmelig sulten. Hun havde ikke fået noget i rigtig lang tid. Så det er en ting, jeg aldrig nogensinde gør igen. Ja. Men det var virkelig synd. Ja, så følte du dig lidt som et dårligt menneske bagefter. Meget, rigtig meget. Okay. Rotter og mus, det er fint nok, men marsvin, ej. Jeg har ikke prøvet med kaniner nu, men nu må vi se, vi har lige købt 2 kaniner, så det kan godt være, at vi prøver med dem. Er de også ofre dem, simpelthen? Jamen altså kun med ungerne. Men det er sådan slangerne overalt, eller hvad? Det er først og fremmest slangerne, og så selvfølgelig de marsvin, vi har. Så noget ungerne, jeg bruger ikke marsvin mere. Det gør jeg aldrig nogensinde. Og jeg kan heller aldrig få mig til at bruge andre pelsdyr end mus og rotter. Okay. Så måske kaniner selvfølgelig. Og det finder vi ud af. Okay.